Frederik in the Chili Challenge. Vi har en Bujolo-kaj chocolate peber på højkant. Den har været i fryseren. For at spise den her modtager Frederik 3 flasker spiritus. Og vi gør det. Så gør vi klar til at køre. Kom nu. Få det nu overstået. Ind med den, og så ned med bæstet. Prøv lige at beskrive, hvordan det føles. Det brænder. Det er godt, det her. Ej, jeg kan slet ikke filme ordentligt, fordi jeg går og griner så meget, så det hele hopper. Bliver det værre? 100 gange større end det der før. Fantastisk. Du kan heller ikke andet bare sige... Ej, vent lige 3 minutter, så må du tage mælk. Så er der gået 5. Det prikker i mine kinder. Du må gerne skylle med vand, men ikke mælken endnu. Det hjælper jo ikke. Jo, det gør. Det prikker altså virkelig i mine kinder. Det prikker virkelig meget i mine kinder. Det er kongen. Det snurrer helt vildt. Hvordan går det? Det snurrer også op i min næse nu. Hey, vent lige. Der skal gå 1 minut og 10 sekunder nu, før du må hoppe på mælken. Hvordan føles det? Det snurrer bare i hele mit ansigt. Prikker sådan. Og brænder hele min mund og mine læber. Sådan, er det her det stærkeste, du nogensinde har smagt? Det er det stærkeste. Vil du sige, tiltager det eller aftager det i styrke? Det tiltager. Det bliver stærkere og stærkere simpelthen. Ja. Okay.
Det sjove er sådan, det prikker i hele mit ansigt. Sådan vokseværk-agtigt. Jamen, det er jo også en nervegift, jo, capsaicin. Så er det det. Ja. Hvad var det der for en bevægelse med hænderne? Det er sådan kuldegysninger-agtigt. Nu begynder det bare sådan at gå ondt hernede. I maven? Ja. Fedt. Er du ved at kaste op, eller? Nå, vi er ved at være 7,5 minutter inden. Hvordan vil du sige med mundfornemmelsen? Udvikler den sig stadig? Mange steder, men nu får jeg bare så dårligt. Nu er det gået ned til maven. Ondt i maven, kvalme. Er det midtmælk, det der, Frederik?